Okay, vi prøver lige at teste den her fantastiske app. Det starter op sådan her, og oppe i højre hjørne, der er der en knap, som den kan jeg sgu ikke lige. Den er sgu meget lille, den knap der. Jeg prøver, se om jeg kan åbne den. Og den loader. Så ser vi en skærm her, hvor der står OK. Så kigger jeg på OK. Det var en god knap, den der. Ja, sådan. Så kigger jeg ind her, og så kan jeg så se julemanden. Julemanden er kommet til min computer. Fantastisk. Og nu er det lidt svært at holde 2 kameraer på en gang, og så lave en test, men det lykkes. Det lykkes sgu. Og nu prøver jeg at se, om jeg kan få julemanden frem igen. Sådan. Vi prøver. Ja, der ser vi julemanden på min telefon. Jeg står og kigger der. Sådan, den er fin, men jeg kan ikke få knapperne til at virke så meget, kan jeg sige. Så alt i alt en udmærket test. Så må vi lige få knapperne til at virke. All for now.